Hej, jeg hedder Katja, og jeg hedder Michelle, og vi vil gerne vise, hvordan man laver en håndbold og en hoppebold. Og det, man ligesom bruger til, det er en kakkel, man bare folder sammen, og så putter man elastikker udenom, så har man den der. Og til den her, der har man helt almindelig kakkel, sådan nogle skumlåge, og så putter man tape rundt om, og så kan man putte elastikker rundt om, fordi det er dem, der gør, at de hopper. Og nu vil vi så gerne vise, hvad de kan sammen, nogle forslag. Det skal gå rigtig hurtigt. Og så kan man bare stå og hoppe med sig selv, hvis man ikke har noget at lave. Og det var så nogle forslag, vi vil lave. Og det er en billig udgave af en hoppebold. Du kan købe elastikker for ca. 20 kroner per kasse. Men det er, altså det kommer an på, hvor stor hoppebolden er. Men det koster i hvert fald ikke særlig meget, og det er til de fattige lande. Også dem her hjemme og sådan noget. Så kan man lave sådan en her, og det er meget nemt. Og vores vildmand er Rikke. Og hun har også hjulpet os med det, men det er så det, vi vil vise. Hej hej!